Velkommen til den tredje video om kulhydrater på kemi B. Den her video den handler om di- og polysaccharider, og vi skal i den kigge på glykosidbindingerne, hvordan at de navngives i sådan nogle di- og polysaccharider, og på makrostrukturen i nogle udvalgte polysaccharider. Men først skal vi lige kigge på monosaccharidene og noget af det, vi har set på i de foregående to videoer. Der har vi nemlig set, at monosaccharidene de kan findes på forskellige former, både som åbne, lige, former og på ringformler, hvor de er lukkede. Og på ringformerne findes så både en alfa- og en beta-form. Hvis man kigger på, hvordan de her ring faktisk findes, hvis man har dem i vand, så vil det typisk være et billede på den her måde, som viser, at man har langt de fleste af sådan nogle monosaccharider på deres ringform, og ikke på den her åbne, lige form. Det her er tallene for glukose, men de er meget ens for alle mulige andre monosaccharider. Og det betyder, at når vi kigger på, hvordan de kan lave bindinger, så er det langt mere spændende at se på, hvordan de her ringformer laver bindinger. Så når vi har sådan nogle monosaccharider, så kunne vi forestille os, at to af dem kunne lave reaktioner med hinanden. Og de kunne meget oplagt lave kondensationsreaktioner, fordi de har en masse hydroxygrupper siddende rundt omkring sig, som meget gerne vil lave sådan nogle reaktioner. Gør man det, så får man ligesom linket dem sammen på en sådan måde her, og dannet et lille vandmolekyle. Og det store saccharid, man så har her, det kalder man disaccharid, fordi det ligesom består af to monosaccharider. Det er rimelig straight. De her bindinger, som så ligesom linker monosaccharidene, de er meget udbredte i kulhydratkemi, så derfor har de også fået deres eget navn. Man kalder dem for glykosidbindinger, så det er dybest set bare den her sådan oxygenbro, der forbinder monosaccharider. Og de saccharidene her, de skal selvfølgelig også have nogle navne, og I kan se, de får trivialnavne på samme måde, som monosaccharidene i virkeligheden havde det. Så det, de saccharid, vi har her, det hedder cellobiose. Og i cellobiose ligger sådan set også, at man implicit fortæller præcis, hvordan at man ligesom har sammensat både hvilke monosaccharider og hvor man har gjort det henne. Fordi der er jo rigtig mange hydroxygrupper, så man kunne i virkeligheden forestille sig, at man kunne lave rigtig mange forskellige kondensationsreaktioner mellem lige præcis de her to monosaccharider. Og det er sådan set også rigtigt. Men cellobiose er altså lige præcis den her, hvor man har bundet, man kan sige, hydroxygruppen fra første carbonatom i beta-D-glukose sammen med hydroxygruppe på carbon nummer 4 i alfa-D-glukose. Og det ligger implicit i navnet her. Men hvis man gerne vil omtale den type af glykosidbinding, man har her, så gør man det dybest set bare ved at sige numrene her. Så det vil sige, at den her type af glykosidbinding mellem et carbon 1 og 4 på to forskellige monosaccharider, det kalder man for en 1-4 glykosidbinding, eller bare 1,4 glykosidbinding. Begge de her to notationer, de er ligesom acceptable. Så det spiller en rolle, hvordan de her glykosidbindinger, de ser ud. Og udover hvorfor et carbonatom, de her hydroxygrupper, der ligesom binder, sidder på, så spiller det også en rolle, om man laver dem ud fra alfa- eller beta-former af monosaccharider. Så eksempelvis kan vi se her, at maltose er et disaccharid, der bliver lavet af to alfa-D-glukoser, der bliver bundet sammen, og så er glykosidbinding ligesom her. Mens at laktose er, hvor man tager beta-D-galaktose og alfa-D-glukose og binder sammen på en sådan måde her. Og der kan man sådan se lidt rumligt, at der er lidt forskel i, hvordan de ser ud. Og det har selvfølgelig også en navngivning. Den navngivning er heldigvis meget lige til, når man ved, hvordan man navngiver alfa- og beta-bindinger. Fordi det, man gør her, det er, at man i virkeligheden bare kigger på den glykosidbinding, man ligesom arbejder med. Så det vil sige, at man starter med den, man tegner fra venstre side. Det er ligesom normen. Og så ser man på, at det er en alfa- eller en beta-form. Fordi så vil bindingen, man ligesom har glykosidet på, det vil jo også sidde alfa eller beta i forhold til den der 6. gruppe, som er 6. carbonatom, som man ligesom kigger på. Så det vil sige, at i maltose her, der er det altså en alfa-glykosidbinding og en alfa 1-4, jævnfør den navngivning, vi lige har kigget på. Og i laktose, der vil det altså være en beta 1-4, fordi de her, man kan sige, glykosidbindingen og det 6. carbonatom, de sidder ligesom på den samme side af ringen, og derfor er på beta-form. Og man kan sige, at alle de her glykosidbindinger, de kan selvfølgelig brydes ved at lave hydrolyse, men pointen med at have den her meget forskellige måde at navngive dem på, det er egentlig også at understrege den pointe, at det er under typisk meget forskellige omstændigheder, man kan bryde dem, når man laver de her molekyler. Og det er helt normalt, at det sådan er helt ned på sådan at være enzymspecifikt, hvordan man kan bryde nogle bestemte af de her bindinger ved nogle hydrolyser, og hvor man skal bruge katalysator og ting til andre.
Det var disakkariderne, så skal vi selvfølgelig se på, hvad der sker, hvis man tager mere end to monosakkarider. Og det er heldigvis ganske lige til. Man kan nemlig bare fortsætte efter samme princip, så man kan bare sætte flere monosakkarider på, så får man altså polysakkarider. Så man laver fortsat kondensationsreaktioner, så kalder man det bare polykondensationer. Og så findes der også en sådan lille klasse af sakkarider, man kalder for oligosakkarider, som er sådan mellem 3 og 10 monosakkarider, og poly er så, når man har mere end 10. Det kunne eksempelvis være, hvis man tager en masse alfa-D-glukose monosakkarider og linker sammen med sådan nogle 1-4 glykosidbindinger, så kan man få lavet amylose. Og hvis man tager et udsnit af det, så ser det cirka sådan her ud tegnet. Og nu skal vi over og se en simulation, hvor vi kigger på, hvordan det ser ud så rent tredimensionelt. Så her der har vi en 3D-model af amylose. Og som man kan se her, der kigger vi på et monosakkarid her, hvor jeg har labelet alle karbonatomerne 1-6. Man kan se, hvor de sidder. Man kan se, det er glukose. De sidder pænt i en 6-kant. Og man kan se, at de laver de her glykosidbindinger ud. Hvis vi zoomer en lille smule ud, så kan man se, at amylose sådan set ikke er et pænt lige molekyle, men mere ligger i sådan en skrueformet struktur, der hedder en alfa-helix. Og hvis man zoomer ind igen, og vi prøver at tænde for, hvorhen der kunne være hydrogenbindinger, som er de blå her, så kan man egentlig se, at dem kan der være mellem hvert sådan hydroxygruppe på et carbon 3, og så hen til ligesom carbon nummer 2 hydroxygruppe på den næste, der sidder. Og lige præcis den her ene hydrogenbinding mellem hver, det kan sådan set holde den her amylosestruktur på plads, sådan så man får den her skruede struktur, som også har sådan et fint hul i midten. Så ud fra den her tredimensionelle struktur, som man kan se bliver lavet i de her helixer, så bliver amylose altså et meget langt og lige molekyle. Så det vil sige, at når man skal pakke amylose sammen, så bliver det sådan nogle ret lige lange kæder. Og det betyder i virkeligheden, at amylose er et molekyle, der kan pakke sig ret godt sammen. Og i og med det kan det, så hænger det sådan set rigtig fint sammen med hydrogenbindinger sådan på tværs af de her lange makrokæder. I så høj en grad, at det er svært for vand ligesom at komme ind og opløse det. Så selvom amylose egentlig har rigtig mange hydrofile hydroxygrupper, så er det faktisk ret let opløseligt i vand. Altså fordi det kan binde sig godt sammen til sig selv. Så ud fra den samme monomer, altså det her alfa-D-glukose, så kan man så sagtens forestille sig, at man kan lave flere forskellige polymerer, altså polysakkarider. Og hvis man nu bare forestiller sig, at man gør næsten det samme, som vi har gjort før, altså laver de her alfa-1,4 glukosidbindinger, men så bare vil være cirka 25, der laver sådan en lille knæk, en lille afbræk her, hvor vi i stedet for laver en alfa-1,6 glukosidbinding, så får man et molekyl, der får sådan små afgreninger. Og det ser jo ikke ud af meget, når man sådan tegner strukturen op her. Hvis man tænker på, hvordan det betyder noget for makrostrukturen, så kommer det jo til at se mere ala det her ud. Så det betyder, at vi har altså ikke længere sådan pæne, lige kæder, som vores amylopektin så kan sådan folde sig og ligge sig i. Det betyder også, at det er meget nemmere for små molekyler som vand ligesom at komme ind og rundt i det her molekyle, og ligesom hydrolysere det, sådan, så det bliver opløseligt i vand. Så amylopektin er faktisk meget mere opløseligt i vand, end amylose den er, udelukkende på grund af, hvordan den her makrostruktur ser ud, fordi det er jo ellers næsten det samme. Og den her tendens, den kan man sådan set fortsætte, så man kan forestille sig, at man laver de her alfa-1,6 glykosidbindinger på hver tiende monosakkarid i stedet for. Gør man det, så får man et nyt polysakkarid, nemlig det, der hedder glykogen. Og glykogen, det er ret vigtigt for os dyr og mennesker, fordi vi bruger det til at ophobe glukose i vores lever og muskler, og man kan sige ophobe og også frit hurtigt omsætte det. Og man kan sige, at når vi har det her afgrening på hver tiende monosakkarid i stedet for, så betyder det jo, at det bliver endnu mere forgrenet og hydrolyseret, som man kan se herover. Der findes også et lille protein, der ligesom holder styr på det sådan inde i midten. Det hedder glykoneogen. Og det der så ligesom er, det er jo herude i kanten, der kan man jo forestille sig, der kan så hurtigt sådan sætte sig glukoseenheder, hvis man har rigtig mange i ens blod, lige har spist for eksempel. Og hvis man det langt siden man har spist, så kan man hurtigt sådan ligesom få klippet nogle glukoseenheder af ude i de her ender og få frigivet dem ret hurtigt. Og i og med at molekylet her er meget vandopløseligt, er det også ganske nemt ligesom at komme til. Så det er det, vi gør, mens at planter i stedet for ophober deres glukose i amylose og amylopektin. Og det var, hvad jeg havde at sige til kulhydraterne.
De næste videoer ligger her, hvor vi begynder at kaste os over aminosyre og proteiner.